sammen, velkommen tilbage til min kanal. I dag der skal jeg lave en video, hvor der er viser mine gamle videoer, og det bliver mega spændende og forhåbentlig meget sjovt. Jeg har ikke været ind og se mine gamle videoer i et dygt tid, så jeg har bare valgt nogle tilfældige, som jeg går ind og kigger på. Så skal lige se, at de her videoer ligger stadig på min kanal, og mange af videoerne de er sådan 2-3 år gamle, så det er ret sjovt. Så ja, jeg vil egentlig bare reagere til dem, og så ser vi, hvordan det kommer til at se ud. Okay, den første video, jeg lige har fundet, det er en video, der hedder Mit hverdags makeup look. Så ja, jeg vil egentlig bare starte den. Okay, flot forsøgt, Ida. Jeg kan godt huske, at jeg har filmet den der video, jeg sådan stod over for mit vindue, og så med sådan en stor spejl sådan op foran vinduet, og så havde jeg sådan en kamera fra siden af. Totalt uprofessionelt, og jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre, og ja, jeg har vist lært noget siden da. Men jeg tror egentlig, jeg lige spoler i videoen, for der er jeg husker faktisk den her video, hvor der er noget ret sjovt, som alle sådan synes er mega sjovt, og det er totalt dumt. I can see that you're hurting right now with no words. Okay, lad I mærke til det. Jeg får sådan et chok lige i starten, sådan der skal til at spritte den der Fix Plus der på. Jeg var sådan ej, og jeg har det virkelig stadig ikke sådan nogle gange med Fix Plus, og det er bare sådan kommer strålen nu, kommer den nu, kommer den nu, nu kommer den. Og det tror jeg lidt, det var sådan, jeg havde det. Åh, hvor det kiksede. Og den næste video, den hedder Mine Top 10 Mac-produkter. Så det bliver sgu spændende at se det her. Okay, er det bare typisk mig at lave sådan de der introer der? Det gør jeg bare aldrig i dag. Okay, jeg har den der bum, plup, et eller andet. Hvilket jeg nok skal have lavet om sådan art. Men jeg lavede sådan nogle intro, hvor der skrev sådan titlen på videoen sådan. Og så var det sådan musik, der var rigtig, rigtig hyggeligt. Okay, jeg synes det er virkelig kikset. Hej piger! I dag der skal jeg filme mine top 10 Mac-produkter. Overvej lige, hvor lys stemme jeg har. What? Hvad sker der? Og så vil jeg gå videre til min yndlingsfoundation. Jeg har kun en foundation fra MAC. Okay, Ida, det er dine top 10 MAC-produkter, og så er din foundation en af dem, men du har ikke andre foundations. Så du havde faktisk ikke andet at vælge mellem end en foundation nærmest. Okay, jeg var lidt kikset måske. Jeg tror altså bare, vi springer videre til næste. Og den næste, det er min konfirmations-makeup nummer 2. Feel my way through the darkness. Hej Pia! Okay, er det bare mig? Nu har jeg igen lavet den der intro. Hvad sker der? Jeg har lavet endnu en makeup inspirationsvideo til min konfirmationsserie her på YouTube. Jeg har i dag eksperimenteret med lidt mere mørkere farver i det. Sådan lidt lilla og sølv-agtigt. Mørkere farver, lilla og sølv. Er det lilla, det der øjenskygge? Jeg ved ikke, hvad jeg har haft gang i, desværre. Og det har jeg udelukkende gjort, fordi at jeg lige har fået en meget speciel team. Nækketopperlænden! Stop, Ida, stop. Okay, næste video, det er den her, som hedder Mit hverdags makeup look. Nej, den har jeg lavet før. What? Okay, min næste video, det er den, der hedder Min julegave 2013, og jeg vil egentlig bare begynde den. Hvornår stoppede jeg med at lave de der introer der? Men jeg tror faktisk, at det var ret populært at lave de der introer dengang. Især fordi, jeg tror faktisk, at Julia Sofia gjorde det meget. Og det tror jeg bare, man blev sådan inspireret af eller et eller andet. Ja, min mor og morfar, der var jeg så heldig at få en Jane Køge mit Loftag-halskæde. Og den er altså ikke her i. Nå, der blev vist lige snydt, hva'? Den var vist ikke lige i kassen. Åh, hvor det kiksede, hvor det kiksede, det går helt ondt. Det er fordi, at jeg har den på i dag, fordi vi skal til julefrokost, og så tænkte jeg, ej, den her på. Jeg ved ikke, om I kan se den, men ja. Okay, jeg ved ikke, om I kan se den. Jeg tror godt, man kan se den, Ida. Det var typisk det der med, hvis I kan fornemme det, hvis I kan se den, eller sådan noget. Ja, folk kan godt se det. Ellers så burde de virkelig have briller. Næste video, jeg har fundet frem, det er en, der hedder Fest Makeup Look, og jeg kan tydeligt faktisk huske, at jeg lavede den her. Jeg sådan tog mit spejl sådan hen foran vinduet, lidt ligesom den anden, men så tog jeg sådan mit kamera og filmede ind i spejlet, sådan at, sådan man, at det lignede, at jeg stod foran kameraet på en eller anden måde. Det er mere kikset. I used to bite my tongue and hold my breath. Endnu en intro.
Scared to rock them boat. Hej Pia. Hej Pia. Åh, det gør virkelig ondt i mine ører faktisk. Hvad var det der? Hvordan fanden gør det? Ej, hvor er det dumt. Ej, okay. What? Fedt, man. Og næste video, jeg vil se, det er en video, som jeg har kaldt The MacTag, og jeg kan huske, det var sådan Christine Slot eller Josefie eller sådan noget, der har lavet det. Jeg ved det ikke. Et eller andet i den duer, men jeg tror bare, jeg ser den. I dag, der skal jeg lave The MacTag, fordi at jeg er blevet tagget i Christines The MacTag video, og hun har egentlig lavet det her tag sammen med Julie Sofia i samarbejde med hende. Hvad sker der for den der makeup der? For det første er min sådan eyeliner virkelig tyk, og den er overhovedet ikke lige eller noget som helst, og jeg har sådan virkelig mørk læber. Okay, det kan man selvfølgelig også godt have, men det passer bare ikke til mig dengang. Og min øjenbryn, de er lort, og mit hår er helt orange. Ja, jeg var smuk dengang. Jeg har ikke så mange MAC-produkter, men det får jeg forholdsvis ud til at se ud som om, når der er, jeg bruger rigtig mange MAC-produkter i mine videoer. Wow, jeg lyder som rich kid, der jeg bruger ikke andet end MAC. Sidste video, jeg vil vise jer, det er en video, der hedder Første søndag i advent, mine julegaveønsker, og den er fra 2014, så den er cirka 2 år gammel. Så ja, jeg er lige bare gået i gang. Santa baby, just slip a saber under the tree for me. I've been an awful good girl. Efter at have set alle de her videoer, så kan jeg godt mærke, at jeg var meget fan af introer. Og ja, så skulle jeg selvfølgelig også lige lave en mega kikset intro på 30 sekunder. Hvem gider at se en intro til en video på 30 sekunder? Og så var det mega kikset, der var at tage sådan min næse hu. Sådan her foran min næse. Ej, åh. Normalt bruger jeg virkelig ikke ordet cringe, men fuck det her, det er cringe. Det er virkelig cringe. Er det ikke det? Lidt, måske meget. Jeg synes, at nu var det en advents filmkalender, et eller andet, så synes jeg også, at det skal være lidt julet, fordi at jeg har besluttet mig for, at jeg laver en julekalender i år, som alle mulige andre gør, fordi at jeg ser ikke mig selv som sådan en YouTuber, fordi jeg lægger egentlig ikke så mange videoer op, men jeg kan godt lide at lægge en enkelt op en gang imellem. For det første, du lægger videoer op. For det andet, du bruger ret lang tid på at redigere videoerne. Hvorfor ser du så ikke dig selv som en YouTuber? Det er virkelig mærkeligt, det der. Pinligt. Men nu har jeg egentlig bare set et udpluk af mine gamle videoer, og jeg synes faktisk, det var ret sjovt. Og jeg tror faktisk også, at de her videoer, de er sådan ret populære-agtige. Altså folk kan godt lide at se det, og jeg kan også godt selv lide at se det, for det er ret sjovt at se, hvor kiksede folk egentlig har været engang, og hvor meget man egentlig har ændret sig og udviklet sig personlighedsmæssigt, men også udseendemæssigt og så videre. Men jeg håber rigtig meget, at I kunne lide den her video, og give meget gerne videoen et like, hvis du kunne, og skriv meget gerne en kommentar til, hvad du synes om videoen. Og så må du egentlig bare have det mega godt, indtil vi ses igen. Hej hej!